Hej, i dag der skal vi kigge på touch-klienten og dens opbygning på SmartDay Touch. Det første billede, man kommer ind på, det er selve opgaverne. Det er der, hvor alle ens opgaver de vil havne, når nu planlæggeren har redigeret opgaver og lagt opgaver ud til en i mappen. Man har nu mulighed for enten at slide sin opgave her til højre, for at komme i menuen. Man kan også slide til venstre, eller trykke på de 3 bjælker heroppe i venstre side. Det er også for at komme i menuen. Tryk der. Så er vi ude i menuen. Menuen består som for oven her, at man kan have et søgefelt, hvis man skal søge på et projekt. Projektet vil komme frem her i denne her. Vi har vores timer. Hvilke timemuligheder har vi, at vi kan taste os på. Vi har selve startknappen. Det er nu, når vi har accepteret en opgave og vil starte opgaven, så trykker vi start herover. Vi har dagsedlen. Det er de arbejdsopgaver, som vi har accepteret, at vi gerne vil arbejde. Vi har opgaverne. Det er de opgaver her. Det er der, hvor planlæggeren har planlagt de opgaver, som vi fremadrettet skal lave. Det vil sige både i dag og fremadrettet, alt efter hvor lang tid man lægger det ud i fremtiden. Vi har indstillingssiden, og vi har log af. Jeg har nu gennemgået, hvordan touch-klienten ser ud. Og som altid, hvis I har behov for hjælp, er I meget velkommen til at ringe til SmartDay Support